Du, hvad laver du, mand? Jeg prøver bare at forestille mig, hvordan det er på et rækkehus. Jeg drømmer om at leve virkelig tæt med mine naboer. Du ved, godt gammeldags sammenhold, en bajer over hækken, og bare lade vores unger rende ind og ud hos hinanden. Du har da ikke nogen unger. Du har ikke engang kæreste. Pille, pille ned, så har man taget nej-hatten på igen. Drømmer du også om ny bolig? Så lad ny bolig sælge den gamle. 9 ud af 10 af vores kunder er nemlig godt tilfredse. Du finder os her,